har her et funktionelt gaskomfur i en god kvalitet med en ovnstørrelse i den højre ende. Den har elektrisk ovn med varmluft og flere andre funktioner, så alt i alt et godt valg. Al betjening foregår på drejeknapperne på fronten af kogepladen. Der er en drejeknap til hver af brænderne, en til ovnfunktionerne og selvfølgelig en til temperaturen i ovnen. Nederst der har du en magasinskuffe, hvor du kan opbevare dine bageplader, du ikke lige bruger, eller ekstra brædepander. Ser du på kogesektionen, så får du brændere af tre forskellige størrelser. Du får en lille brænder, to mellemhurtige brændere og så en tredobbelt brænder. Electrolux har monteret tilslutningssættet til flaskegas på komfuret fra fabrikken af. Der medfølger konverteringssæt til både naturgas og bygas. Det er dog utrolig vigtigt, at komfuret kun tilsluttes af en autoriseret installatør. Og hvis den skal ændres til de andre dysetyper, der medfølger, så skal det her også gøres af en autoriseret installatør. Han skal være godkendt af gasforsyningsselskabet eller af et autoriseret servicecenter. Ovnen har en kapacitet på hele 72 liter, så du får god mulighed for at lave mad i flere lag på én gang. Ribberne i siden har fem forskellige niveauer, så der er rig mulighed for at tilpasse tilberedningen. I betjeningsvejledningen er der en rigtig god oversigt over placering og temperatur for de mest tilberedte madvarer. Læs den godt igennem, og du vil få det optimale ud af komfuret. Af funktioner der har den blandt andet varmluft, over- og undervarme, grill på forskellige styrker, og så selvfølgelig et optøningsprogram. Alle programmer gennemgås godt i manualen, så læs den igennem inden brug, og du vil få det optimale ud af komfuret. Ovnrummet er beklædt med en traditionel emalje, som skal rengøres på helt traditionel vis. Ovnlågen kan skilles af uden brug af værktøj, så det er let for dig at fjerne glassene enkeltvis, og endda tage hele ovnlågen af på én gang. Det har desuden den fordel, at du nemt kan rengøre ind imellem glaspladerne, hvis det er nødvendigt. Ovnen ligger i energiklasse A, hvilket er det mest almindelige for et komfur af den her slags. Den overholder standardmål i bredde og i dybde. Den kan justeres i højden fra 85 til 93,9 cm. Men husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.